Okay, i Perleland med Hardy Weinberg, lavet af Sully, Benjamin og Chris. Første spørgsmål, det lyder på, hvis vi gør redde for en stokastiske variabel, der betegner altså store dyr, så skal vi se, om det bliver normalt fordelt, og til slut skal vi finde antalsparameteren og sandsynlighedsparameteren. For at gøre redde af en stokastiske variabel, det er noget, som vi bruger her til at sige antallet af succeser, og det hedder en variabel, fordi den er meget variabel fra forsøg til forsøg. I vores tilfælde fra klassen, så fik vi 420 store dyr som vores succesrate, så derfor er vores stokastiske variabel lige med 420 i det her forsøg her. Og så skal vi antage, om det her forsøg det så er normalt fordelt. Og her har vi så tre hovedpunkter for at se, om det er normalt fordelt. Det ene det er, om der er et antal parametre, og hvis vi ser antal parametre og sandsynlighedsparametre, så skal vi have en fiasko og en succesrate, og så skal vi også kunne normalt antage, at succes, eller hvad hedder det, og sandsynlighedsparametre, der skal heller ikke være ændret igennem forsøget. Og vores antalsparameter, det er jo så enten lige med 500, fordi at antallet af alle dyr, vi havde med, var lige med 500, så derfor det er 500. Sandsynlighedsparameter, der fortæller noget om, den fortæller noget om succes, altså antal store dyr, vi har fået, inden for den stokastiske variabel. Altså, kan man sige, sandsynlighedsparameteren fortæller, hvor stor succes vi har haft med den stokastiske variabel. Og for at finde den, så skal vi jo bare tilføje DD og stor D lille D, og stor D mindre på DD. Fordi det er alle lande, der giver store dyr. Og det er fordi, at det skal indeholde mindst et stort D, så får vi stor D, så den er dominant. Og vi skal ikke have lille D med, der er sandsynligt formeret, at det ikke tæller sådan noget om antallet af små dyr, så det kan være ligegyldigt. Derfor så bliver regnestykket stor D plus stor D lille D, og vores stor D det var lige med 0,36, og vores stor D lille D var lige med 0,48, derfor så bliver det 84, som er lige med 0. Vi har opstillet en 0-hypotese, også kendt som K0. Det er, der er 84% chance for, at der kommer et stort dyr. Så har vi opstillet en alternativ hypotese, også kendt som H1. Der er ikke 84% chance for, at der kommer et stort dyr. Yes, i del 1 skulle vi så, opgave D, skulle vi så bestemme de værdier, der ligger i den kritiske mængde med et 5% signifikant niveau for vores stikprøve. Og der laver vi så ind på GeoGebra, der sætter vi så den ene vej til, hvor vi skal opdele den i 2,5 i begge. Så det vil sige, at vores kritiske mængde ligger fra 0 til 403, og så ligger den, så, hvis man kigger herover, så ligger den fra 437 til 500. Så her. Det vil så sige, at vores vores acceptmængde ligger i 440 til 436. Og hvis man så kigger på tal, som der hedder 418, så ligger den så inde i acceptmængden, og det vil sige, at vi skal ikke forkaste vores hypotese. Som Benjamin lige har sagt, så kan vi ikke forkaste vores resultat. Vi kan til gengæld acceptere det, fordi den er inde i en acceptabel mængde og ikke den kritiske mængde. I del 2, der bruger vi også en binomial test, fordi at vores forsøg opfylder alle kravene. Den har en stokastisk variabel, en frem et par meter. Vi har et antalsparameter, og så har vi vi har to muligheder. Vi har store dyr og lille dyr, hvor store dyr er succes, og lille dyr er ikke succes. Vi tester på, om dyrene er populationen af dyrene er Hardy Weinberg lige vægt. Og vores 0-hypotese er, at der er præcis 84% chance for at få afkommet som et stort dyr. Det fik vi fra del 1. Vores H1-hypotese er, at der ikke er 84% chance for at få et afkom af, at der er et stort dyr. Nu kan vi kigge på den kritiske mængde og acceptmængden. Og her har vi taget udgangspunkt i vores nye udregninger fra den nye population, hvor vi kigger på antalsparameteren, sandsynlighedsparameteren og den stokastiske variabel. Og her der er vores antalsparameter altså lige med 50, fordi populationen var 50. Og sandsynlighedsparameteren den var 0,84, som vi også har skrevet i vores hypotese.
Og vores stokastiske variabel, den var lige med 39, der succesraten var, at antallet store dyr var lige med 39. Så kan vi kigge på, var den inden for den acceptmængden, eller var den ikke inden for acceptmængden. Når vi kigger på den kritiske mængde, så, så går den fra 0 til 17 og fra 33, altså fra 34 til 50. Og så acceptmængden, den er jo herinde, som er fra 18 til 32. Og vores tal 39, den er desværre ikke inden for acceptmængden, så vi kan forkaste forsøget her. Vi kan derfor konkludere ud fra vores binomial fordeling, at den ikke ligger inden for acceptmængden, og derfor så ligger den så ikke i Heidi Weinberg ligevægt. Og derfor vil der så have sket en eller anden mutation eller selektion i det her, i den her population. Og derfor har vi jo så også forkastet vores hypotese, nulhypotese.